på Syddansk Universitet er det helt afgørende for os, at det kunst, vi fik i vores bygninger, det var bygningsintegreret. Vi har en gennemgående kunstner, som giver identitet til den afdeling af universitetet, man er på. Når man kommer ind, så tænker man måske lige umiddelbart, at der er jo ikke noget kunst i det her hus, fordi det er ikke sådan nogle separerede kunstværker, der hænger eller står et sted. Det er integreret i bygningen. Det her, der sådan ligner sådan en abstrakt dekoration, er faktisk et ur, men det er et ur, som viser tid på en helt anden måde. Så emnet for kunstneren har været noget, som hænger sammen med det, de fag, der foregår på universitetet. Så for mig, kort sagt, er kunsten en del af universitetets fortælling. Jeg synes, det er med til at underbygge husets mening på en eller anden måde. At det er et sted, hvor man skal tænke lidt eller bruge hovedet. Hvis jeg har haft gæster med hernede, som ikke nødvendigvis går her eller kender bygningen, så synes jeg tit, at jeg oplever, at de bliver sådan, nå, ej, er det rigtigt? Er det kunst? Er det et ur? Så de bliver sådan overrasket. Jeg tror faktisk, at nogen måske ikke i første øjekast tænker på det som et kunstværk, og det synes jeg faktisk netop er fidusen. Jeg håber sådan set, at det er en del af universitetets DNA. Så det er ikke en udsmykning, der er på SDU i Kolding. Det er en del af SDU i Kolding. En del af sådan videnskabelig viden, det er jo at kunne spørge kritisk til forudsætningerne for den viden, vi har, og have et meget reflekteret forhold til viden, altså at kunne udfordre den måde, vi tænker, og der kan man jo sige, at der passer uret her utrolig godt, fordi det tvinger os til at tænke over, hvordan vi måler og viser tid. Jeg synes, at Rebergs udsmykning af Kolding er utrolig vellykket. Man ser det allerede, før man nærmer sig bygningen. Man ser uret ved hovedindgangen. Man kan også, når man kommer ind i bygningen, så kan man se, at motivet bliver gentaget. Man går til forelæsningen, så kan man i auditoriet se, at motivene bliver gentaget. Ikke det samme motiv, men den samme fortælling. Så uanset hvor man er i bygningen, så ser man Rebergs motiv. Vi er på en uddannelsesinstitution, og vi er altid brug for at vide, hvad klokken er. Og hver gang bliver vi så mindet om, at når vi skal aflæse klokken, så er det faktisk noget, vi har lært. Så på den måde kan man sige, at det passer super godt til her og vil være aktuelt de næste 100 år, det forhåbentlig står her. Jeg plejer som regel til kunstner, når vi snakker sammen, at universitetet bliver 100 år gammel, og den kunst, vi skal have her, skal kunne holde i 100 år. Og det er præcis det, Rebergs kunst jo er i Kolding.